4-1 i Weekend League. Og hvis I fulgte med sidst, så var der krise. Selvom det egentlig går godt, at det er Road to Glory. Men jeg har solgt ud. Jeg sagde farvel til... Jeg tjente faktisk bare ham her. Jeg købte ham for 200 coins, og så gav jeg ham hendes liga. Jeg ved ikke, om der står La Liga, men jeg gav hende den der liga. Så solgte han for 3.000. Jeg endte med at gå i profit på hende. Gik cirka 0 på Patri, og så er Cardioglo røget. Så hvad er der blevet købt, spørger I. Jeg er ikke sikker på, at jeg har kugget. Vi har selvfølgelig lige 6 kampe, det siger. Jeg har været... Jeg er gået tilbage til kvinder. Det er måske lidt sats nu, hvor det ikke var så gode. Men jeg havde Kachau i låst. Tænkte, okay, kan vi få hende ind? Jeg skal have en angriber, der er hurtig og har 4 i skills. Så jeg gik med Diani. God afslutter. Hurtig og kan drible. Led op til kravene. Hvem linkede hun til? Du Fure. Og hvis I så mig spille Rush med Sønder, så vil I vide, Sønder lavede mål på strip med hende her. Sønder. Altså, så må hun jo kunne et eller andet. Og så selvfølgelig Captain. Det var bare lige, hvad der var coins til. Jeg havde ikke rigtig sådan, jeg havde ikke råd til Merino. Jeg havde ikke råd til... Hvorfor er der ikke sådan rigtig gode, gode, altså sådan de brøgne, vil også være for dyr. Men jeg synes, den anden midtbane i sådan Prem blev lidt med. Så det er, hvad det endte med. Okay, Kachawi, du Fure, Diani og Martin Ødegaard. Og det skal være bedre end det der shit show der. 4-1. Let's go. Okay, bare ikke 5-mands. Ikke 5-mands. Ikke... Okay, ja. Yeah. Ja. Gassier kunne faktisk være god for mit hold. Gert Müller. Jani. Og der. Ja, kom nu Rashford. Så står bro bare og kigger. Han er der spydspids, og så vælger han kort tilbage. Ja, dejligt afsted. Kom nu, du Fure. Kom nu, du Fure. Hvordan kunne Sønder sparke den ind med hende hver gang? Det bliver bare en af de her weekender med sådan nogle afleveringer der. Men nu er jeg har jo spillet både med Alisson og Martinez. Jeg har spillet med lidt af hvert. Jeg mødte lidt af hvert. Jeg synes godt nok, Emmy Martinez har været fremragende. Midten. Der. Og... okay, det gør hun. Jeg skulle sige, hun skubber da ikke ham der væk. Det gjorde hun så. Sindssygt. På hovedet der. Ja, okay. Ja, jeg kunne godt se det. Det er skidt forsvarsspil. Men jeg er lidt irriteret over, der er en, der løber helt dybt. De andre skal bare sende den helt afsted. Og så bliver der også en femsidig aflevering, 1 meter op i luften. Så der er du hurtig. Kudus, du er frisk. Kudus, du har 90 i pace. Og jeg bliver bare læst. Ej, det var chancen. Skal jeg søge til straffe i kamp 1? Okay, det afgør hele dagen. Det her, det er alt afgørende. Hvis jeg taber, så er det krise. Hvis jeg vinder, så på toppen. GG. Den kunne ikke sidde bedre. Hvem kaster sig venstre nede? Hernede igen, okay, godt nok. Vi er der. Kom nu, vi er tilbage! Hvorfor skal Kachawi sparke 3 og umuligt, hun er tredje bedste? Okay. Ja, okay. Jeg er ikke engang tæt. Jeg er ikke engang i hovedet på ham, sådan overhovedet. Han er så i hovedet på mig. Nej, jeg er tabt! Hvor er det bare dumt, mand. Okay. Så straffe og 5-mands er, hvad vi har tabt til. Okay. Jeg kan godt lige bruge... Men der er ikke nogen, der kommer til at quit mod mig. Ej, 5-mands. Og en, altså, manden indskifter en ny bak endda. Og så der... Lad nu være, Diani. Jeg købte dig, fordi du kan afslutte. Få den. Ja, okay, så det kan han godt, Rashford. Kort hjørne op i hjørnet, vi er der. Ja. Ja. Nej, det er ellers godt. Noget, jeg synes, det der. Oh my god, den timing. Oh my, det var millimeter. Men han satte sig jo helt vildt. Prøv at se det der. Så det føles nærmest som 3-mands. Altså, der er ikke ret meget 5-mands over det der. Linja er ikke sådan lucky en god fodboldspiller, det der angreb der. Eller FIFA spiller ikke så meget fodbold, men det var sygt lavet sådan en shot cancel, eller power shot cancel, eller hvad fanden det hedder. Direkte fra Steffa Holberg. Come on. Ja, så gør det. Du vil gerne. Så fik han sit mål. Okay. Jeg tror lige, at Rodris andet korsbånd lige blev hakket over, fordi føj, hvor blev han ødelagt. Og det er sådan noget der, jeg vil have for Diani. Ja, så kan forsvarsspillet diskuteres. Det er fint. Tag målet. Det er okay. Nå, 5-2. Det er både resultatet og riggen. Abba! Det mener I da ikke? I kan da ikke sætte mig op mod en, der orange trøjer? Det var da sådan pænt irriterende. Nå, ja, okay. Det mener til, at shortsen ikke orange. Han har Saliba. Det er ikke lige Saliba, jeg magter mest. Yoro? Hvordan kan du have Saliba og så Yoro? Rashford, gør det. Gør det, Marcus. Koldt.
det var en helt normal afslutning. Diani, kan du også gøre det samme? Den afslutning der, den virker altså meget. Altså, jeg nægter at tro på, at der er en eller anden Ivo, der gør Yoto ret god. Okay, det er godt spillet. Ja, okay. En halv chance, så er han der igennem. Ej, ikke det der igen. Få den ikke. Tak. Der, dybt. Og så ind til Rashford. Det gør du ikke! Nej! Hvordan kunne du miste den? Sådan der. Shout out til Matt. Come on. Han får den. Det er første gang, jeg har scoret på det. Der er altid en eller anden red taktik, Matt han finder, som ingen andre kender. Og det er så lige den der. Ender Martinelli. Finessen. Der er godt lidt meget IRL-vibes nu. For det er også præcis en afslutning, han vil lave i virkeligheden. Arh, hvorfor også oversats der? Det er så dumt at oversats. Prøv at se ham. Prøv at se Ødegaard. Hvis jeg ikke vinder nu, ikke også du fur, så får jeg et fur over dig. Fordi det der, det bliver serveret på et sølvfad, jo. Jamen, det fur, det mener du ikke. Hvor er det her fuldstændig ufortjent? Jeg har ikke noget midtbane og forsvar lige nu. Der er bare motorvej. Der er motorvej. Kun er til, så flækker vi simpelthen hinanden. Det er der, vi er kommet til i livet. Jamen, så kan vi faktisk godt lide noget omstilling. Hvorfor? Openda spiller simpelthen angriber og bak. Jeg skal i hvert fald have nogle friske kræfter ind. Ej, ikke fløjt, det gør du ikke. Du fløjter ikke nu. Okay, du kan bare fløjte. Ikke fløjte! Du fuger der. Det gør du ikke, det er så i. Ej, Martinez. Ja, okay. Okay. Dig, Diani, Ballroll, Kortjørn. Tak. Det kan hun altså. Så, Pernille, your time to shine. Dybdebold. Ressus, skyd for... Kunne du ikke... Hvorfor... ikke... Jeg ved ikke, hvad ben hun er. Det er lige meget. Pernille! Åh, ja. Pernille. Hun er en ged. Der er ikke offside på ressource i hvert fald. Lidt spids. Hvorfor er der ikke nogen der... Diani! Kom nu! Hvor er det vigtigt. Hvorfor? Det er også sygt. Altså, bare giver mig bolden der. Men vanvittigt, der ikke er nogen derinde. Dejligt. Så er det. Martinelli, kan du virkelig ikke løbe fra ham der? Jo, du kan. Og du sparker den der også ind. Come on. Den var cool timet, by the way. Hvor er det grimt, mand. Jeg kan ikke det her. Jeg elsker alt ved det. Og folk siger, at jeg ikke har bidraget med noget i mit liv. Okay, det er der ikke nogen, der har sagt. Det ved jeg ikke. Hvis de har, så de havde nok ret indtil han lavede mig det der. I kan bare gøre jeres ting herop. Kom nu, Martinelli, skyde. Returbold. Ja, okay, vi tager det. Jeg må også godt få lidt grimme mål en gang imellem. Okay. Hazard er skør. Det er et godt hold. Det er et rigtig godt hold. Den går lige igennem mit forsvar. Ja. Og det er sådan, det der, jeg mener. De spillere, jeg mangler. Dem, du lige giver sådan et touch, lige et træk, og så sparker din bare op i hjørnet. Ryk din keeper. Eller bliv stående. Nej. Luk nu. Ah, det er godt spillet. Jeg kan ikke følge med. Goddammit. Altså, der kommer vi ikke. Prøv at se, det er jo legit de samme mål, han laver hele tiden. Erobrer den bold afsted, sådan. Ja, ja. Det er fair nok. Vi tager det 7-3, er jeg ikke utilfreds over. Jeg vil også sådan have Morientes, hvis det er alene angriberen, skal jeg så kunne lukkes ned. Åh, shit, Salah. Goddammit. Jeg havde ikke set, at han også havde Salah. Nå den. Oj, hallo? Finesse? Det var fandme ring. Og det kan han ikke. Mbappé, han er fuldstændig broken. Jeg ved ikke, altså, det er ikke engang sjov, så god han er. Bro, Ødegaard. Så godt et køb, mand. Så det fur løbet. Bang. Jeg sværger, hvis hun har ramt to gange stolpe ud, ikke også? Det havde også været lidt kritisk, men den er der. Hvilket ikke er godt, for det er, man griner. Ja. Så kom med højre. Så kom med. Se, og det er bare forskellen. På kvaliteten af spillere. Rashford's venstre ben. Der ved vi godt, hvad der var sket der. Umuligt, han går til baglinjen. Altså, jeg jokede lidt, da jeg sagde det, men fair nok. Den går simpelthen igennem tre mand. Fint. Jeg gider ikke forlænge alligevel. Ej, det var nemt at læse det der. Det var den også. Og jeg læser alle afleveringer, men jeg får den ikke. Hvem er det der?
Er det sådan et objektivt kort, jeg gerne vil tabe til? Det kan jeg ikke lide. Den er så fed, den find der. De har ingen anelse om, hvilken vej man går til. Det har jeg nærmest heller ikke selv. Ej, okay. Okay, prøv lige at overveje det kort der. Det er sådan været 10k, altså for helvede. Vi takker dig for gaven. Og så er det lige Julie her. Så hurtigt kan det gå. 3, 2, 1, bum. Så er foran, jo. Og så er der mig, der bare kan gøre det der. Det er også lidt næste. Sat til bare på en naturbold. Jeg er også ved at få mere styr på de der... de der sprintbus der. Tænker lidt, den her kampen er stoppet med at blive spillet. Sådan der. Hvad er det der? Jeg gider ikke møde det der. Det var da irriterende. Hvorfor laver den ikke bare frisparket? Neymar, han er god, og Leao, han er også rigtig god. Men det gør jeg bare allerede med Dalot, så... Han er god. Jeg ved ikke, om 79 skud, men det der, det var da en køler, der vinder noget, mand. Jeg tænkte ikke, han faktisk ville skyde med venstre, men det gør han godt nok. Jeg skal score nu. Det skal jeg. Ja. Og så hvis vi ikke scorede der, så var det også GG. For I kommer til at tjene coins lige meget ved trading, det skulle den. Går den bare casually ind? Seriøst, Leao er ham. Ja, okay, vi er også lidt... vi er lidt offensivt op. Vi tager et nederlag, det er fair. Vi tog nogle chancer. Han scorede på hans. Vi scorede ikke på vores. Bare ikke 5 back. Okay, nu kan vi se, hvad er. Se, hvad Thuram... Hvad begge to, hvad de kan. Tak. Dejligt. Jeg skal have flere af de der løb fra Martinelli. Scheisse. Ja. Tag den ikke midt i målet? Okay, det gik stærkt. Den Juma, det var eddermame med noget af en acceleration. Det vidste han, jeg ville gøre. Fair. Ved ikke rigtigt, hvorfor jeg spillede den. Bare for at være sikker, tror jeg. Ja, tak. Og der er ikke offside, vi er der. Rasmus Fransen 02 med tier 1 subbet. Okay, så er der energi. Nu skal vi lige tage os sammen. Vi skal ikke skuffe vores nye subs herinde. Så værsgo, Rasmus. Den her går ud til dig. Boom. Ja, altså, jeg prøvede, bro. Ikke offside. Ja, tak. 4-1, og så kommer quittet. Så har vi 9, og hvis vi vinder den sidste kamp, får vi så ikke en hero? Det tror jeg, så vi gør. Det kunne være ret sejt, men lige meget hvad, så er jeg ovenud tilfreds. Sidste kamp, skal vi lukke af med en 5-mands. Jeg ved ikke, hvor stor forskel er på 9 og 10, to be fair. Okay, Son er tilbage. Son er pækket Bellingham. Det der britisk, der kommer. Okay, det er bare det er sådan en børnefejl, jeg laver. Trækker den. Umuligt, jeg ikke gjorde. What? No. Ja, så er der lidt krise, det kan jeg godt se. Ej, det var ellers perfekt. Den lå perfekt. Det var perfekt hættet. Det var så bare også bare vildt godt taget. Akanji, hvorfor stod du dernede, om jeg må spørge? Det var der sådan cirka ikke nogen grund til. Goddammit, Akanji. Nå, bare fordi det er Road to Glory, og vi ikke har nogen coins. Vi spiller kampen færdig. Der er kun lige 10 minutter tilbage. Ved du hvad? 9-6. Det tager vi. Jeg er okay tilfreds. Jeg ved ikke, hvad min forventning var inden. Jeg tror, det var sådan 7-8 stykker. Nu er det bare sandhedens team. Jeg har det været grinden værd. 9 wins. Hvad får vi? 10-82. Max Showfierce Zero. Team of the Week. 15-81 og en Showfierce Plus. 45.000 coins er huge. Jeg ved godt, 10 wins nok havde været en del bedre. Men det gider jeg ikke at fokus på. Vi hiver det næste uge. Hvad kan sælges? Vi skal... Team of the Week. Team of the Week skal væk. Team of the Week. Jeg gider engang kigge Team of the Week. Væk. Tror I, det fandt fint? Nej. Vi prøver at få den laser solgt. Vi tager de 10.000. Bum. Normale hero tager vi som den sidste. 15-81. Den tager vi med det samme. Her er foder. Okay. Walkouts. Se Renard. Nej. Paredes. Okay. Kan det være dobbelt? Det er dobbelt. Kom nu. Så lige Jude. Jan Sommer. Okay. Foder. Jeg ved ikke, hvad det skal bruges på. Det var så Leon. Fair nok. Jeg ved ikke, hvad det skal bruges på. Vi har allerede en lille... bitte smule foder. Altså fordi Thuram, det er jo sådan det lavt rated. Vi skal jo ikke bruge 89 rated i Thuram. Der skal vi bruge noget inform og sådan noget. Så kan der lige ligge Benjamin Ferland, men de super... kun det? Helt sikkert. God centerback og fransk. Og fransk. Vi har masser af fransk. Så kun det er rigtig dejligt. Okay, 130k. Vamos. Ellers ikke det store. Helt sikkert. God start.
Jeg skal ikke bruge supermændene, det skal jeg ikke. Men Koundé skal beholde. Koundé skal beholde. Come on. Det her, det kan sælges, så jeg forventer intet af den. Men lad os se, om der lige kunne være en lille... Ja, det er ikke Kai Havertz, det er Walkout. Højre bak. Okay, han er 86. Joshua Kimmich. Så stik mig 2-6. Jeg kiggede engang efter dobbelt. Så var det nok, fordi det ikke var dobbelt. Okay, Kimmich. Lidt mere. Ikke så mange coins. Vi prøver at få det solgt. Okay, en 87 plus Kai Havertz. Det er det eneste, jeg skal have. Det er en keeper, er det ikke det? Frankrig? Nej. Det er Saliba. Kom nu! Let's go, baby! Ah! William Saliba. Huge. Oh. Ej, alle mine franskmænd. Bonjour. Je m'appelle Saliba. Og sådan noget helt sikkert. Så Koundé, Saliba. Det lugter lidt af Thuram, han skal ind på den midtbane der. Jeg sagde, jeg gerne vil have Saliba. Helt ærligt. Ej, og min Road to Glory, den har ikke haft det vilde lock endnu. Nu får den det endelig. Jeg vil lige sige til alle, der sådan ikke er glade på min vejen, hvis det er nogen trøst, klamsvin, for eksempel, ja, fair nok. Hvis det er nogen trøst, jeg rejste mig op, glemte, at jeg har overredet et ledbånd i min fod. Jeg har meget ondt lige nu. Jeg har meget ondt. Så jeg håber, det gør jeg glad, at jeg er i dyb smerte. Men vi er der. Så lige med de... Nå nej, der er sgu da kun en. Jeg havde lige glemt, at det kun var en pakke med en. Så er det hero-tid. Hvad rating er Gouvou og Ginola og Papin og alle de andre franskmænd? Åh, ja. Vi tager det. Kom vi af. Hero. Kvinde. Alex Scott kunne low-key være okay. Jeg ved det ikke. Hun er Arsenal jo. Ah, 85. Well, minder meget om Dalot. Lad os være ærlig. Så vil jeg nok bare hellere have Dalot. Svært at være utilfreds. Lad os bare sige det sådan. Okay, coinsmæssigt ved jeg ikke, hvor højt op vi kommer på det vi lige hæver. Men det låste, som jeg også håbede på, kunne give mig lidt. Men der siger vi pænt farvel til Akanji. Siger pænt goddag til ham. Nej, det kunne faktisk godt være Dalot Røg. Jeg kan ikke gå af med kunder til. Jeg føler ikke, jeg kan gå af med kunder til. Goddammit. I skal ikke engang overveje at sige 5 mands. Nej. Dalot er bedre. Dalot. På bakken er Dalot bedre. Umuligt, jeg ikke bruger om. Jeg kan ikke spille 5 mands. Det kan jeg ikke. Hvorfor har jeg så mange gode centervaks? Kunder til var min bedste spiller den her weekend. Der skal sælges lidt. Der skal kigges lidt. Boys, grinden overstået. Koundé, Saliba er ankommet. Vi har nogle coins at arbejde med, når vi lige får solgt ud. Og så må vi se, hvad vi gør. Det finder I ud af næste gang. Jeg tror faktisk, næste mål, det bliver at ramme det der Evo Arena. Få lidt ekstra packs der. Tak fordi I så med på en lang VL grind. Og nogle fuldstændig hjernedøde rewards. Så hvis I kunne lide det, smid et like. Subscribe, hvis I er nye. Husk at se med ind på Twitch, så går I ikke glip af noget af det. Ses vi igen næste gang. Hej hej.